Michael, hvordan har du det nu her? Nu er busserne jo kommet til Skjern nu. Jamen, jeg har det godt. Jeg synes, der var en god stemning hernede, og det har jeg også hørt fra buschaufførerne lige ved hen og snakke med, at folk har hygget sig. Så det er bare dejligt at komme med til at få folk godt og trygt hjem. Og så kun der 3 minutter forsinket, det er jo helt perfekt. Har du selv hentet nogen ved nogle busser her? Nej, jeg har stadig nogen, der skal med den her vej hjem i år. Så hverken svigerinde eller bekendt eller noget som helst. Så det er bare glæden ved at hjælpe andre. Gør noget godt for vores by. Men vi kan godt begynde at glæde sig til næste år til julebusserne også. Ja, det kan man, fordi at, i dag der er selvfølgelig sendt status ud til alle de andre sponsorer, der er med på det her. Og der er allerede kommet 2-3 stykker ind, der bare, jamen vi kører bare igen næste år. Lad os sætte i gang i det her, det er pissegodt. Så det bliver man lidt stolt af.